Muldvarp var ved at gøre hovedrent i sit lille hjem og havde knoklet hele formiddagen. Først havde han fejet og støvet af. Så tog han en kost og en spand kalk og kravlede op på en trappestige og på nogle stole, indtil han havde støv både i halsen og i øjnene. Hans sorte pels var oversprøjtet med kalk. Han havde ondt i ryggen og var træt i armene. Der var forår i luften over ham og i jorden under ham og rundt om ham. Foråret trængte også helt ind i hans lille mørke beskedne hus og gjorde ham så underligt sur og længselsfuld. Derfor var det meget logisk, at han pludselig kylede kosten på gulvet, sagde lort og glem det, og også ged fanden havde hovedrengøring og spurtede ud af huset. Han glemte til med at tage jakke på. Et eller andet kaldte myndigt på ham deroppe. Han satte kursen mod den lille stejle tunnel, der i hans tilfælde svarede til den grusbelagte indkørsel, man ser hos dyr, hvis boliger er nærmere solen og luften. Så han skrabede og krassede og kravlede og gravede, og så gravede og kravlede og krassede og skrabede han igen ivrigt med sine små poter, mens han mumlede ved sig selv: op, op, højere op, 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 højere op, indtil puff, så kom han snude ud i solskinnet, og som det første tog han sig en rulletur i det varme græs på en stor eng. Super lækkert, tænkte han. Det er bedre end at kalke. Solen bagte på hans pels, en brise strejfede hans svedige pande, og efter at have levet helt alene så længe nede i sin kælder, lød den glade fuglesang næsten som et råb i hans halvdøve ører. Han sprang straks op på alle fire og pilede hen over engen, til han nåede et hul i det levende hegn på den anden side. Livet og foråret var nu ikke så tosset uden rengøringen. Stands, sagde en ældre kanin, der sad ved hullet. Det koster 1 krone at gå på den private vej. Muldvarp gav ham utålmodigt et hånligt puf og traskede videre langs hegnet. De andre kaniner, der kiggede ud af deres huller for at se, hvad der foregik, havde han kun drillende bemærkninger til overs for. Løgsovs! Løgsovs! Bemærkede han og var væk, før de havde fundet et godt svar. I stedet for begyndte de at brokke sig til hinanden. Idiot! Hvorfor sagde du ikke til ham? Jamen, hvorfor sagde du ikke? Du kunne have sagt... Og så videre. Men det var selvfølgelig, som sædvanligt, alt for sent. Det hele var ligesom for godt til at være sandt. Ud og ind og frem og tilbage over engene traskede han travlt langs levende hegn og gennem krat. Alle vegne byggede fuglene reder, blomster og løv sprang ud, der var glæde og travlhed, der skete noget overalt. Væk var hans dårlige samvittighed, ingenting hviskede hovedrengøring. Han oplevede kun, hvor skønt det var at være den eneste dovne hund i al travlheden. Når alt kommer til alt, er det bedste ved en ferie måske at se alle de andre knokle. Han strejfede rundt på må og få og troede, at hans lykke var perfekt, da han pludselig stod ved bredden af en brusende flod. Sådan en havde han aldrig før set. Sådan et glat, bugtet, velnæret, klukkende dyr på jagt. Det greb fat i ting med en gurlen og slap dem med en latter for at kaste sig over nye legekammerater, der rev sig løs og som blev fanget igen. Det hele rystede og gøs, det glimtede og glitrede, funklede og brusede og virvlede, pludrede og boblede. Muldvarp var tryllebundet, henrygt, hypnotiseret. Han travede afsted langs floden, som man gør, når man er meget lille og går ved siden af en mand, der fortæller den ene spændende historie efter den anden. Da han til sidst blev træt, satte han sig på bredden. Floden pludrede bare videre og fortalte ham alverdens bedste historier, som kom fra jordens indre og endte med at blive fortalt til det umættelige hav. Mens han sad i græsset og kiggede